Det du ser her, det er så sænkekasserne, en dele af den kunstige havn, hvor man sejlede omkring 150 sænkekasser over og bølgebryder, og man havde moler, som kunne flyde og stå i nogle søjler, så når der var tidevand, og det var lavt, så kørte de ned, og det var oppe, når det var højt, og skibene kunne lægge til. Tanks og jeeps kunne køre i land, uanset om det var højvand eller lavvand. Det var et kæmpe ingeniørarbejde. Jeg tror, man har brugt 22.000 mand i England, som havde støbt kasser og samlet moduler, du kan sige som en slags legoklodser, så de sejlede over her, så i løbet af 0,0, så havde de en kæmpe havn, hvor du kan se omridset af den nu ud i vandet hele vejen rundt her. Men nu skal vi i biografen, en 360 graders biograf. Confidence and growing strength in the air, we shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches, we shall fight on the landing grounds, we shall fight in the fields and in the streets, we shall fight in the hills. We shall never surrender.